Det er duftende forår. Det er det sgu. Jeg ser mig duftende lort. Det er sgu ikke helt. Så bliver du sgu ind i tiden til at, komme på tur igen. Det er forår her i det nordjyske. Fuldstændig vindstille i dag. Fuld sol. Der har været lidt nattefrost, så det er perfekt til noget gyllekørsel, så jeg tænker, at det er det, vi skal ud og kigge på. Landvognerne tager det op, og så der er ikke så meget andet at sige, end at det bliver fedt at komme ud og få nogle nye filmer i kassen, således at der kommer noget nyt at se på, den store kanal. Så lad os komme afsted. Så lander vi ude på marken herude, og der lugter forår, kan man sige. Der lugter i hvert fald af gylde. De er i gang med at lægge gylde ude med to magnummer herude. En 340 og en 380, kan I sige. Og så en helt ny GG25 gyldevogn fra Gøme. Og en, jeg tror det er en PG25, så vi det lige kan se her fra. Og så selvfølgelig med to fronttank på, en 3 tons fronttank på den begge. Så det er to fine sæt, synes jeg i hvert fald. Det er helt sikkert. Det er sådan en slangebom og gyldesæt her med slangebom på, det er noget af det mest trælse, man kan filme, hvis man skal ud og filme det. Fordi at, før man ved af det, så de tager et træk op, og så er gyldevognen tom, så skal de hjem og læse igen. Hvorimod, hvis du har en søgermaskine, har og et eller andet, så kører det egentlig kontinuerligt, altså op og ned af marken, og så kan du hurtigt få nogle gode skud i kassen. Hvorimod her, der skal du... Nu står jeg og venter på den ene, den er hjemme og læs, og den anden har nogle problemer, at den nede kan se, eller et eller andet. Så der er meget, jeg ved ikke, om man kalder det spildtid, men det er der egentlig, hvor med faktisk alle andre arbejdsopgaver, så er det jo bare frem og tilbage på marken. Og så er det i hvert fald nemmere for mig, så kan jeg nemt få noget skudt. Når det så sagt, så er det jo så lidt fedt, når sådan en stor PG35 for eksempel med en 36 meters bum på, at den folder sig ud. Så det er et halvstort sæt. Sådan et har jeg. Så den har Svendov også. Den 380 magnum foran den, og så syreanlæg, og så en PG35, og så mere end en harsø 36 meter på dem, de har bagpå, så det har jeg faktisk filmet. Det har jeg faktisk filmet for nogle år tilbage, nej, faktisk også sidste år. Det ligger selvfølgelig inde på Iron Ferguson. Men som sagt, vi venter på, at den ene får lige læst op, og så venter vi på, at han kommer ud og kører igen, så jeg kan få skudt en video. Og det er egentlig det første, jeg er ude at filme i år. Ja, de sidste par dage, der var utrolig meget blæst, hva'? Det er ikke det bedste film, jeg har. Senere på ugen, så lå det faktisk regnvejr. Sådan en rimelig solid regnvejr her på nordpå, så der blev nok heller ikke så meget at filme. Så det er fint, at de passer sammen i dag, synes jeg. Yes, nu kan jeg se, at han kommer ned af. Så er det. Så kommer vi over en anden mark her, hvor vi har begge maskiner ud. Eller begge traktorer ud. Jeg er lige ved at justere lidt der, så jeg løber over til den anden herover for lige at se den. Jeg får taget nogle skridt på sådan en dag her i hvert fald, så det siger de jo, det er sundt. Det kan ikke være bedre.
Det er duftende forår. Det er det sgu. Jeg ser bare duftende lort. Det er sgu ikke helt. Ja, jeg har lidt problemer herovre med den store magne. Det er ikke lykkes. Jeg slår lige ned derovre, det er måske... Måske for at reset den, ligesom når man har problemer med computeren. Så reset den lige sådan en hard reset. Ej, jeg ved det ikke. Det er bare sjovt. Det er måske ikke så sjovt, men... Yes. Men begge gyllevogne her, de kører med en 30 meters bum. Både på Samsung, men også på Gøgemænden der. Og det skulle efter sigende spille meget godt. Siger i hvert fald min kammerat der, som er pilot på 380'eren. Jeg ved ikke lige, hvad han døjer med nu, men... Ja, må ikke den komme ud og køre igen. A few moments later. Så kommer vi videre. Vi er lidt syd for. Vi er lidt syd for Dronninglund her. Lige uden for en by, der hedder Ulsted. Og vi er ude og se på noget nyt grej, som Dide Maskinstation har fået. Og det er faktisk... Jeg ved ikke, det er lidt specielt. Selvom jeg tror, der er mange, der kører med det til den nye sæson her, 2021. Og hvad det er, vi lige er ude af filmen her, det kan I se lidt senere i videoen her. Det, jeg synes det er en fed maskine. Jeg synes det er en fed traktor i hvert fald. Det synes jeg helt bestemt. Men det er sådan en stor græsmark, de kører og ligger ude på her. Og det er der nogen hektar, kan jeg se. Og det er igen det der, som jeg snakkede om tidligere. De kører ind på marken, tager et træk, så kører de ud af den anden ende. Så jeg fulgte egentlig efter, så skulle jeg lige parkere bilen og så videre. Og så havde han taget et træk, og så var han på vej ud af den anden ende. Så nu står jeg og venter på, at han kommer igen. Og så kan vi tage, så kan jeg forhåbentlig få filmet det træk, der kommer her. Men det er jo sådan, det er. Der er ikke så meget at sige til det. Det er bare sådan, det tager lidt tid, men så det er hyggeligt nok. Heldigvis er der mega godt vejr i dag. Og det er helt bestemt positivt. Og det er fint nok lige at komme ud og få noget frisk luft her i sådan solskinsvejr her. For at tage noget skridt i hvert fald på sådan en dag her, det gør man sgu. Så det er fint, der er masser af luft af forår. Det er sgu okay. Det er det helt bestemt. Men jeg skifter lige over på kameraet her, fordi nu kan jeg se, at det kommer ned. Og jeg vil egentlig gerne have noget i kasten, så jeg kan få det brugt. Så det skal nok gøre nok. Som vi sagde, så er det jo den halv store mark, det har. Og ja, jeg holder helt ned i den anden nu. Man er nødt til at løbe lidt for det, for at få noget godt video i kassen. Som I måske så er det selvfølgelig den nye John Deere. Den nye generation fra John Deere her. Det er faktisk to samme størrelser, det kører her. Altså 873 og begge to bare fra den forrige generation og så den nye generation. Og hvis jeg skal være helt ærlig, ikke, så synes jeg i hvert fald, at den nye generation, det er sgu den fedeste.
Jeg er faktisk lidt for pusten, men jeg godt. Man kan godt mærke, at jeg ikke har lavet så meget i løbet af vinteren. Men det nu er der. Der er heldigvis foråret, det er heldigvis på vej. Men lad os lige få hugget dronen i gang her. Og så jeg har så skudt med video. Der er nogle gange, når der er så koldt her, altså det er lige omkring frysepunktet, ikke, i dag. Man kan se her, critical low voltage aircraft landing. Det er ikke særlig sjovt at være ude foran en traktor, eller op over en traktor, når den siger det. Så det er det tredje batteri, jeg bor her. Jeg har fået lidt i kassen. Jeg har ikke rigtig noget video af den anden, så Jeg tror vi ditcher, hvad hedder det, dronen her. Den siger godt nok ingenting, men den viser stadig den her advarsel her. Og det er sådan med droner, altså de der lithiumbatterier, hvis de er kolde, så dur de ikke ret meget. Det er lidt ligesom, jeg ved ikke om der er nogen af jer, der er på skiferie med iPhone, og så har haft den i yderdommen, og sådan noget kørt ud af der med 10-15 minus, og så bliver det koldt i eneste yderdomme. Så kan den ikke, det kan ingenting. Det er lidt det samme med dronen her. Altså den siger stadig ikke critical low voltage. Så springer jeg lige over i dag, tænker jeg. I hvert fald, jeg har fået lidt, så det kan vi godt bruge. Landing. Yes. Så, men igen altså, der var frost og 5 grader frost og sådan noget i nat. Temperaturen nu, den ligger lige omkring 1 grad, og når der blæser ikke så meget i dag, men det blæser lidt, og når du så flyver, den kan flyve 60 i timen, den drone her, så kan man godt forestille sig, så bliver det lidt koldt. Og det er egentlig bare det, der sker. Det er den tredje drone, jeg har, den her. Jeg har også haft en Phantom, det er sådan en Mavic. Haft to Mavic, og så haft en Phantom. Jeg tror, den hedder Phantom 3 eller 4, den jeg har haft. Lidt større drone, og lidt mere holdbar. Og den kunne nok godt klare det i dag, hvis der er med sådan en temperatur, som der er i dag. Men yes. Jeg tror som godt, det bliver det for i dag. Der kom lidt video i kasten endelig. Det blev forår her i det nordjyske, så jeg vender snuden hjem, og klokken den er 4:15. Jeg har en time hjem, siger jeg. Så det er jo tæt på aftenstid. I stedet for, at jeg skal ud og finde nogle flere der i marken. Der er helt sikkert nogle andre, der er ude og køre. Men nu må vi se. Det lover regn senere på ugen, og så sikkert være det først på næste uge, der igen kommer nogle nye videoer. Men jeg synes, det skulle være. Det var en fin dag med masser af fede maskiner, synes jeg i hvert fald. Og jeg håber selvfølgelig også, at I har nydt videoen her. Og I kommer selvfølgelig til at kunne se alle maskinerne på Iron & Ferguson. Så det er egentlig bare at slå op derpå. Ellers så vil jeg sige tak, fordi I så med, og husk at abonnere på kanalen. Husk selvfølgelig også at smide et like, hvis det er. Ellers så ses vi i næste episode. I hvert fald næste video. Hej hej.